Hej Carsten, det er Christian. Det er lang tid siden vi har talt sammen. Jeg blev inspireret af det der billede, som du har lagt ind på din Facebook-profil, hvor du viser den store flotte fisk, som du har fanget. Og jeg blev så nysgerrig efter at finde ud af, hvor lang den egentlig var. Jeg kunne se, at du havde målt den til at være veje 7,5 kilo. Men nu kunne jeg godt tænke mig at vide, hvor lang den egentlig var. Og der tænkte jeg, at det kunne jeg bruge det her smarte værktøj, som vi har hos Klonk, til at måle fisken med. Og jeg har hentet billedet ind, og jeg tillader mig at bruge dit billede, og hentet det ind i Image Measurement, eller Klonk billedmåling, som vi kalder det på dansk. Og når jeg har hentet det ind, så skal jeg lige kalibrere, og jeg tror, at den der dims, som du har op over fisken, den der til at veje den med, at den er 8 cm høj, men det er altså ren gæt. Så det må du lige korrigere mig, hvis det ikke er rigtigt. Den værdi bruger jeg så til at fortælle vores softwareprogram, at hvad en centimeter er på billedet. Og efterfølgende, så vil jeg simpelthen bare måle, hvad længden er. Der er sikkert alle mulige sjove regler med, hvordan man måler længden af en fisk. Men jeg vil egentlig bare måle den her fra tippen af munden til slutningen af halefinnen. Og så kan vi så se, at din fisk faktisk var 92,35 cm lang. Og det synes jeg jo er en meget stor fisk. Jeg håber, at det er okay, at jeg har brugt dit billede, ellers må du lige sende en besked til mig. Okay, ha' det godt. Hej.